اتوبوسی بده لی. In the unlikely event of a loss of cabin pressure, oxygen masks like these will drop out from the overhead panel. Hold it still. Lysgang beviser dabei. Læg mærke til, hvor din nærmeste nødudgang er. Sikkerhedsbæltet skal være spændt, når skiltet med sikkerhedsbæltet er tændt. Vi anbefaler, at bæltet altid... Redningsvesten er understukket. Vi takker for opmærksomheden. Ladies and gentlemen, in and you've been advised that you may resume